Stævne ved os er for rytterne. Stævne ved os er for børn og voksne på alle niveau. Også dem, der kun kan trave hen over en bom, eller ride en holdridning, eller ride en LD1. Det er for alle, som ønsker at være sammen om noget. Sammen om at blive bedømt også til, at man kan blive bedre til at ride og forstå hesten. For det er jo ikke bare at sidde der. Man skal jo forstå, hvorfor den lige drejer her og der, når man vil have den til at gå lige ud. Man skal forstå, hvorfor den ryster på hovedet, eller hvorfor den ikke lige kunne lide, man sparkede der. Det kræver jo utrolig mange timer i sadlen, og nogle gange, når man bliver bedømt af dommere, jamen, så bliver man mere motiveret til at lære at forstå hestene. Og det er faktisk en af de helt store grunde til, at jeg holder stævnet, det for, at vi kan være sammen om at forstå hestene. Og så simpelthen bare have det mega sjovt sammen. For det er vigtigt, at man gør ting sammen. Man bliver kun motiveret ved at dyrke tingene og arbejde hårdt og vinde sammen. Fordi at alene, så er det jo ikke sjovt. Der er jo ikke noget, der er sjovt alene. Det hele drejer sig om, hvem kan, vi kan. Og jeg er bare så taknemmelig for, at vi har så mange, som bakker op om vores stævne. Og hånden op og fortæller, wow, jeg er sej. Og æresrunde sammen. Ja, det er godt, Malin. Bupsi. Vi falder, og vi rejser os sammen. Og vi er sammen, og vi hygger os. Og det er lige netop det, der gør, at man bliver i sin sport, man bliver i sin forening. Det er, når vi gør tingene sammen. Tak til alle jer, som var med. I love you all. Både jer udefra, og jer, som er i vores klub til dagligt. Tusind tak for alle de frivillige. Tusind tak til vores sponsorer. Bare mega, mega tak.